Ja, altså det er vigtigt med mel, fordi at hvis der ikke er nok mel i, så bliver den altså lidt snasket. Det er jo meningen, den skal være snasket, men ikke alt for snasket. Den skal jo helst gerne kunne holde sammen, når man tager den op, ikke? Så skal vi lige se. Hvor meget var det? Det var 250, ikke? Natron bagepulver. Så kører vi. En teske her. Er det svært? Ja. Lidt mere. Sådan. En teske her. Det er det også svært. Simon Oliver er i gang. Simon Oliver. Og det var en teske. Og så sukker. Man kan ikke lave en kage uden sukker. Så bliver det ikke en kage, hvis man ikke putter sukker i. Der skal nok sukker i. Rigelig med sukker. Ja, det er en sød kage, der. Ja. Her kan I så se, hvad vi laver til elevredaktionen. Vi bærer kage. En halv teske salt. Det skal ikke være helt sødt. Lidt sødt må det gerne. Her på efterskolen har man altså åbenbart ikke rigtige æg, så vi må nøjes med det her sådan, pasteuriseret hønseæg med konserveringsmidler og natriumbenzoat, surhedsregulerende middel, citronsyre og mælk. Der skal mælk i en kage. Let mælk. Hvis du altså ikke har sødmælk. Nej, så er der ikke mere mælk. Og det er også typisk. Du må vælge til resten. Skulle det gerne have sådan en lidt cremet konsistens. Lidt flydende, indtil smøret kommer i. Så skulle det gerne blive dejligt cremet og luftigt. Og derfor tager vi lige og rører et kvarter. Altid. Og så smør. Dejligt med smør. Dejligt med smør. Så er slut skal vi så have kakaoen i, så den får sin kakaofarve. Men først skal vi lige finde kakaoen. Vent lige. Der er ikke mere kakao. Det er ikke godt, det her. Hvad fanden gør vi? Jeg tror, jeg har noget om bagved. Noget kakao om bagved. Ja, det tror jeg. Ja. Ja, så gør vi det, Ja. Og det her, det må være nok. Jeg har også den rigtige farve. Ja. Og så skal vi have dej med. Nam nam. Ja. Yeah. Kan den være her i, man? Er der nogen, der har smurt den for os, tror du? Altså, kageformen. Fordi det har jeg nemlig ikke gjort. Hov. Ja. Så er det bare. Og så skal vi have kagen i ovnen. Ja. Mums. Og så er der kage. Du burde fylde din vælling. Har du set den sang? Op min løg. Jeg skal bare have lidt løsnet op her. Det smager godt. Ja, godt. Hallo? Det er fedt og bra. Så tager vi lige nu. Det Han er lort nu. Han er jo ikke, vel? Han er lort. Ej, okay, jeg har lige sagt på film. Det er mit stykke. Nej. Har jeg lige sagt, Mikkel Bunde er lort? Ej, så var det, du sagde det igen. Hvordan synes du, at det er med kage? Det er man ikke Det er pisse godt. Men hvad er det nu, der sker, hvis der ikke er nok kage? Det bliver splid. Og hvad er det nu, der sker, hvis der er nok kage?
så skabes der et fællesskab. Det er nemlig Det er rigtigt. super dejligt. Nej, der er ikke. Vi skal gemme et stykke til Mikkel Bunde. Mikkel Bundt er... Ja. Vi har ligesom ikke rigtig sådan rigtig æg her på efterskolen, så vi er nødt til at nøjes med det her pasteuriserede hønseæg med masser af konserveringsstof. Hvordan siger man konservering? Skal vi se ikke nu? Jeg skal først lige give... Ja, og vi skal også lige kælde væk. Ja, nu skal vi så have kagen i egen dog. Hvad hedder